Hej, og velkommen. Eller nu er det jo sjæleklovnen, den omvendte healer, der kommer ind i din stue i virkeligheden. Og jeg kom hjem fra arbejde i dag, og havde sad med sådan en tanke omkring, på et tidspunkt for noget tid siden, så mennesker omkring mig, de sådan, ham der psykopaten, Putin, han skulle, og sådan noget. Og nu er det så, hvor jeg sådan sad og tænkte, ja, altså, verden er mere nuanceret end som så. Der findes rigeligt med psykopater omkring os. Det er han ikke enig om. Men det er jo så et års tid siden, altså efterhånden, ikke? Og så begyndte det jo lidt at ebbe ud. Og nu er det så, ham Elon Musk, psykopat. Hvor jeg sådan bliver sådan overrasket, var det ikke ham den anden, der var det. Det går sådan lidt og tænkte over, og så og så Trump i øvrigt også. Han er jo også en psykopat. Og så sad jeg sådan med tanken om, kan I snart bestemme jer? Eller hvad? Og så begyndte jeg sådan at tænke på, hvor er værdierne henne? Hvor er mine værdier? Hvad er værdier? Og så fik jeg sådan en følelse af, at ved jeg, hvad mine værdier er? Hvad er det, jeg vil? Hvad er det, jeg kan? Hvad er det, jeg ved? Hvem er jeg? Og hvad er det for nogle værdier, jeg lever mit liv efter? Ja, og hvad er det? Nu kan jeg jo så spørge dig, hvad er dine værdier? Hvad er det, hvad lever du efter? Hvad er det for nogle bud, du lever efter? Ikke fordi det skal blive specielt religiøst, men er der nogle bestemte ting, der er dine værdier? Og det er ikke sådan, så jeg sidder og tænker på, jamen, jeg skal have mit hus, og så skal jeg have mit bil, og jeg skal have et godt job, fordi så har jeg styr på mine værdier. Det er slet ikke det, jeg mener overhovedet. Indtil jeg er fuldstændig ligeglad med, hvad de status er, og sådan ting. Jeg spørger dig som menneske, hvad er værdier for noget? En af mine værdier er at tale pænt til andre. Fordi jeg tror, det er vigtigt. Nej, jeg tror det ikke. Jeg ved, det er vigtigt. Og det her med værdier, og jeg kan måske give et eksempel på, hvad det er, jeg taler om. En af mine værdier er at tale pænt til hinanden, altså kommunikere på en ordentlig måde. Voksen bliver sådan et mærkeligt ord, men sådan moden, sådan en respektfuld, men respekt, det bliver også sådan et ord, man skal sådan tænke lidt over, men på en ordentlig måde. Ja, ordentlighed. Ja, ordentlighed, det er også
en af mine værdier. Men at tale ordentligt til hinanden. Og jeg kan give et eksempel på, hvad jeg tænker på det her med værdier og give køb på sine værdier. Hvis min værdi for eksempel er at tale ordentligt, så kommer der en og råber af mig, eller skælder mig ud, eller gør et eller andet, som er uordentligt. Nu er det bare et eksempel. Ja. Og det kan jeg selvfølgelig synes er ret ubehageligt. Og så kan jeg bede vedkommende om, at du er rar at tale pænt til mig, fordi jeg har svært ved at forstå, hvad du siger, når du råber til mig, eller af mig, fordi mine ører lukker til. Så hvis vedkommende bliver ved med at råbe af mig, og sådan nogle ting, hvis jeg så begynder, og må kraftigt holde op, og så bliver jeg vred, og så råber jeg igen. Og så ender det med, at jeg råber højere, fordi jeg er stærkere. Jeg har en okay stærk psyke. Så jeg råber højere, og så stopper vedkommende, fordi jeg så får råbt af den anden. Jeg vinder, så at sige. Og hvad sker der ved det? Der sker det, at jeg har vundet. Jeg har vundet en kamp. Var det meningen? Der er rigtig stor forskel på at vinde og triumfere. Når man vinder noget, så er det på bekostning af noget andet. Eller en anden. Når jeg triumferer, så holder jeg mine værdier i hævd. Så hvis jeg begynder at råbe af vedkommende, så overskrider jeg jo mine egne værdier. Jeg giver køb på mine egne værdier. Det vil så sige, jeg taber faktisk for at vinde. Og når jeg giver køb på mine egne værdier, så taber jeg jo. Jeg bliver mindre. Jeg undergraver mig selv i virkeligheden. Det kan godt være, at jeg som udadtil virker som en helvedeskal, og jeg har styr på mit, men indeni, underbevidst, undergraver jeg jo mig selv. Når jeg triumferer, eller for lige at spole lidt tilbage, for når jeg vinder på den her måde, så fik jeg sat ham på plads, eller hende. Fik jeg sat ham på plads. Jeg vandt kræfter med, fandme sat på plads. Men hvad kommer der ud af det? Ja, jeg vandt en diskussion. Der sker 3 ting. Og det, man kan sige, det er den aller værste, men jeg giver køb på mig selv, på mine egne værdier. Og jeg nedgør den anden. Jeg gør den anden til en taber. Og så skaber jeg splid. For at vinde en diskussion. Hvorfor taler jeg om det her? Fordi i min verden er det her, hvis ikke den vigtigste, så en af de vigtigste egenskaber at have i den her tid. Det kommer vel ikke bag på nogen, at der er sådan rimelig meget hul om hej ude i byen og ude i verden. Og sådan som jeg oplever det, så bliver det jo ikke mindre hektisk. Og hvorfor gør det ikke det? Hvad er det for nogle værdier, der bliver holdt i hævd? Jeg oplever ikke, at der er specielt mange værdier, der bliver holdt i hævd. Jo, altså det kan jo godt være, at jeg får Putin ned med nakken, eller Trump, eller
Musk, eller hvad de hedder, alle de der mennesker. Men hvis jeg gør det på bekostning af mine egne værdier, altså jeg gad jo nok vide, hvad det er for nogle værdier, der er i spil ude i verden, altså, og her i Danmark, i dig og i mig. Jeg prøver på ingen måde at undergrave dig, eller sige, du tager fejl eller noget, slet ikke overhovedet. Men hvad er det for nogle værdier, vi har gang i øjeblikket? Jeg kan have rigtig svært ved at finde værdierne. Jeg har ikke noget presserende behov for at slås med eller mod andre mennesker. Det er mod mine værdier. Ja, det kan så godt være, om de er dumme og grimme, dem der, og så de andre, de er også dumme og grimme og sådan ting. Ja, men krigen stopper her. Den stopper lige her. Et eller andet sted skal den jo stoppe. Den stopper her. Det er min værdi. Ja, men ven, jeg er ligeglad. Krigen skal stoppe et eller andet sted, og den stopper her. Og det gør den. Krigen stopper. Fordi krigen stopper ikke af, at vi siger til Mette Frederiksen, at hun skal lade være med det pis. Eller Trump, eller ham Biden, som også har startet en masse krige, og den amerikanske udenrigsmaskine og deres våben, som også har startet krige. Eller Zelensky, eller Putin, eller hvad de nu hedder alle sammen. Det er ikke der, vi stopper krigen. Det kan vi ikke. Den kan ikke stoppes derfra, fordi det er så indspist og så indrulleret i hinandens modstanderbehov, at det kan vi ikke. Det kan godt være, at der er nogle kloge mennesker, der siger, jamen hvis vi bare bomber Moskva, så skal der nok blive ro og fred. Det er de jo så kloge til at tænke, så det gør de bare. Det har jeg ikke noget behov for. Det eneste jeg kan sige, det er, at krigen stopper her. For den skal stoppe, og det gør den også. Fordi den stopper her. Så med de ord, så kunne jeg måske spørge sådan ude i æteren. Hvad er dine værdier? Du skal ikke fortælle dem til mig, eller begrunde dem, eller noget. Det er ikke, men det er måske til refleksion. Hvad er dine værdier? Hvad er mine værdier? Og jeg må ærlig indrømme, at den her ascension ting og hvad skal man sige, great reset ting, der er i gang lige i øjeblikket, får jo en til at reflektere over, hvad ens værdier er. Og det skal det også, fordi det er det, tiden er til nu. Grunden til, at der er så meget virvar rundt omkring, det er fordi, at det her med værdier er, om ikke en saga blot, så noget ret flygtigt noget i virkeligheden. Så med disse ord, så vil jeg måske spørge dig, fra mit hjerte til dit hjerte, hvad er dine værdier? Er det noget godt? Er det noget kærligt? Er det noget opbyggende? Enhver idiot kan jo bryde ned. Er de værdier, vi har i os nu, er de til at opbygge noget op? Det tror jeg måske godt, at verden kunne trænge lidt til.